Det vi gør nu, det er, at nu skal vi teste, hvor meget det indeholder. I hvert fald starte med at putte 5 ml ren vand fra Elles farbrors. Tag 5 dråber NO3 minus 1. 1, 2, 3, 4, 5. Sådan, så skal jeg mix, hvor så skal vi tage den her af igen, og så skal du tilsætte nisseske af det der NO3 minus 2 der. Så har vi tilsat en spiseske fuld ost. Så 5 minutter venter vi så. Se den allerede været. Nu ser det sådan her ud. Og det ligner ret meget den anden. Jo, den er 20. Den er 20. Skriver du det ned, Ellen? 20. Vores konklusion er 20. Nitrat er 20.